Kigger op i kameraet. Jeg skal så meget huske at kigge ind i kameraet. Jeg ser. Hej og velkommen til Debbe TV. Det er atter blevet onsdag, og jeg har glædet mig rigtig meget til dagens emne. Jeg har fået en del spørgsmål siden sidste onsdag, og det er jeg fantastisk glad for. Bliv endelig ved med at sende spørgsmål ind til mig. Et af de spørgsmål, der går igen, det er: Anne, jeg vil helt vildt gerne følge mine drømme, men jeg er i tvivl om, jeg er nok. Jeg er i tvivl om, jeg har den rigtige uddannelse. Jeg er i tvivl om, jeg har det rigtige selvværd. Jeg er i tvivl om, jeg har, hvad der skal til for at komme i mål med, hvad er det egentlig, der er min drøm. Og det er et super, super relevant spørgsmål, fordi hvornår er man egentlig nok? Og hvordan ved du, at du har det, hvad der skal til? Derfor tager vi det her emne op i Debbe TV i dag. Hvis du er en af dem, der bøvler med det her spørgsmål, er jeg nok eller er jeg ikke nok, så er der en meget, meget vigtig ting, du skal ændre allerede fra nu af. Det aller første, du skal gøre, det er at ændre dit spørgsmål fra er jeg nok til hvordan er jeg nok? Hvordan er jeg nok i forhold til den her drøm? Jamen, jeg er nok, fordi at jeg har den her uddannelse, eller jeg har den her baggrund, eller jeg har den her erfaring. Derfor er jeg nok. Kan du lære mere? Ja, selvfølgelig. Vi kan altid lære mere, alle sammen. Men du skal ændre dit spørgsmål fra, er jeg nok, som hjernen sandsynligvis vil finde et nej-svar på, til, hvordan er jeg nok? Byg videre på en succes, i stedet for at blive ved med at stille spørgsmålstegn ved dig selv. Ikke noget med, er jeg nok, men kig på, hvordan er jeg nok i forhold til det her mål, jeg har sat for mig selv, den her drøm, eller det her projekt, eller den her passion, jeg har, jeg gerne vil have til at lykkes. Dine ord har utrolig meget at sige om den måde, du ser verden på, den måde, du ser dig selv på, og den måde, du ser andre på. Så nummer to ting, du kan gøre, det er, ud over at ændre spørgsmålet, så skal du kigge på, hvad er det egentlig for nogle ord, jeg bruger omkring mig selv. Jeg havde på et tidspunkt i mit eget liv, hvor tingene lige pludselig vendte for mig. Fra at have masser af fiaskooplevelser, så begyndte jeg lige pludselig at have succesoplevelser. Og lige pludselig begyndte nogle af mine drømme, ikke lige pludselig, jeg vil sige, jeg har arbejdet rimelig hårdt for det, men resultatet kom. Lige pludselig blev jeg inviteret med til den slags events, jeg altid havde drømt om at blive inviteret med til. Jeg begyndte at blive venner med mennesker, som havde været mine mentorer eller mine inspiratorer på en eller anden måde. Og jeg begyndte at bruge en anderledes retorik. Jeg begyndte at kalde alting sindssygt. Kender du det? Ej, det er totalt sindssygt, at han har lyst til at snakke med mig. Ej, hvor er det vildt, at jeg får lov til at blive inviteret med til den her fest. Eller ej, prøv lige at se. Det er fuldstændig vanvittigt, at ham her eller hende her har skrevet til mig. Jeg havde en coach på det tidspunkt, og hun spurgte mig, Anne, det der er sindssygt, hvad er det nu, det dækker over? Og så tænkte jeg, hvad fanden mener hun med det? Mm. Men det var et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg fandt ud af, at det dækkede over et mindre værd. Ordet sindssygt dækkede over, at jeg ikke tog ejerskab over den nye del af mit liv. Jeg tog ikke ejerskab over, at lige pludselig så levede jeg mine drømme. Lige pludselig så røg jeg med ind i nogle cirkler og i nogle kreds, hvor jeg ikke havde set mig selv som værdig tidligere. Så en af de ting, du kan gøre allerede i dag, det er at kigge på, jamen, hvad er det for nogle ord, jeg bruger til at beskrive mig selv. Ikke kun dem, du siger højt, men også dem, du har i din indre dialog. Begynd at lægge mærke til, hvordan taler du egentlig om dig selv. Siger jeg tit dum? Ej, det var også dumt, eller det var da også fjollet, eller det var da også latterligt. Eller siger du, nå, så gav jeg det en chance, og nu har jeg lært noget, eller jeg har fået en god erfaring med herfra. Så til spørgsmålet om, kære seer, om du er nok? Ja, du er altid nok, og svaret er altid ja på det spørgsmål. Du er født, du er et freaking mirakel, du er her stadigvæk, du ser på Debbe TV lige nu. Når du er sådan en, der ser Debbe TV, så er du automatisk en, der tænker en lille smule ud af boksen, der tør at tage nogle chancer, og der tør at følge dine drømme. Ja, du er nok. En ting er, at jeg ved det, men du skal også opleve det, og du skal finde ud af, hey, jeg er nok. Derfor skal du ændre dit spørgsmål. Du må aldrig mere spørge dig selv, jamen er jeg mon nok? Du skal kigge på, hvordan er jeg nok? Og når du har svaret på, jamen jeg er nok sådan og sådan, okay, hvad er så det næste skridt i forhold til at komme tættere på mit mål? Det her, det er ren strategi. Der er altså ingen grund til, at du går ned på dit selvværd eller ned på din selvtillid i forhold til at nå din passion og nå dine drømme. Du er altid nok, og du er altid et mirakel, og du er altid værdig. Så du er nødt til at ændre spørgsmålet, hvordan er jeg nok? Og hvad er så mit næste skridt? Verden forandres ved, at vi tør at dele de her oplevelser. Og jeg er så glad for, at der begynder at komme mails ind i min indbakke omkring. Så bliv endelig ved med det. Det er jeg dybt, dybt taknemmelig for. Så har jeg fået nogle fantastiske mails fra dig. Fra nogle af jer i hvert fald, omkring det her med, at jeg laver Debbe TV.
Og det gør mig altid glad at høre, at noget af det, jeg laver, det kan bruges til noget. Jeg tror selv på det. Jeg tror også selv på, at jeg er nok. Der er masser af ting, jeg kan forbedre til næste gang. Og alting er læring. Så tusind tak, fordi du så med i dag. Som altid, hjælp mig med at sprede de her videoer. Det kunne jo være, at der sad andre end dig derude. Måske din mor, måske din veninde, måske en af dine bedste kammerchukker et eller andet sted fra. Det kunne være, at der sad nogen med det samme spørgsmål, er jeg nok? Og kunne det så ikke være rart, hvis du bare lige ved hjælp af et lille link til den her video, kunne hjælpe dem til os at få besvaret spørgsmålet, om jeg er nok? Ja, det er du. Tusind tak, fordi du så med i dag. Det har været en fornøjelse at dele spørgsmålet med dig og svaret. Jeg glæder mig allerede til næste onsdag, hvor vi tager hul på et nyt emne i DavidTV. Tusind tak for i dag. Hej.